Altså, nå, vi må vel til det. I den her vi har kun tid til 2 numre. Nu må vi til, ikke? Vi spiller noget gammelt hjort. Det er et nummer, vi lavede i 1994 i sådan en øvelokale, vi havde under et fritidshjem ude i Brabrand. Et nummer, der hedder Submit. Så blev det sgu til lidt freestyle rap i dag. I dag har vi et nummer tilbage, så kommer der et lækkert band, eller et godt band. Jeg har ingen anelse om hvem, de er bare, hey, der kommer en Flames, hygge jer med det. Inden vi smutter, så vil jeg fortælle, at lige nu er der også en festival i Aarhus. Ja, det er Northside. Fuck Aarhus. Eller, nej. Fuck Northside! Sådan. Og lad mig lige definere forskellen mellem Northside og Copenhagen. I Aarhus, der går de rundt med solbriller i panden lige nu. Her, der går de rundt med hårdt i panden. Til de smukke damer på Copenhagen, eftermiddagens sidste nummer for os. Man er jo vant til at sige aften, ikke også? Now we are history!